Jamen velkommen til EM Backgammon her, Danmarks første gruppekamp, hvor vi har trukket Norge. Og vi streamer kampen mellem Thomas Christensen og Darken Snarheim, som bliver en spændende kamp til 13 point. Og med i studiet har jeg Sten Grønbæk. Velkommen til. Tak. Og det ser ud til, at de to spillere lige gør klar, får headset på og får udstyret på plads, og så er de klar til at starte kampen. Som I kan se, så er der fire kampe i gang, og ja, det er Danmarks første kamp. Der er 12 hold med her, så der er ikke nogen bias. Og nu spiller alle holdene så 6 runder Swiss-system, hvor de samler point. Og til sidst vil de sidste 4 gå videre til semifinalerne, og de resterende 8 holder sig ud af turneringen. Så Danmark kæmper lige nu for at samle point til at kvalificere sig sådan set til at spille en semifinale. Og vi skal nu følge Thomas Christensen fra Danmark, som I alle sammen kender, og Darkfinn Snarheim, som er en af Norges skrappe spillere, som for nyligt, faktisk 2 år siden, har vundet Nordic Open blandt andet. Så han er kendt for at kan, ja, jeg vil sige, da han vandt Nordic Open, der havde han en ret god finish, for at sige det som det er. Men lad os se, hvad der sker. Og vi har altså Darkfinn i bunden her, der er sort. Thomas er allerede ved at bygge lidt prime noget over i sit hjemland. Ja, Thomas er kommet klart bedst fra start her i det her parti. Og allerede nu begynder han at sidde hver for hver træk. Som vi kan se på ham, om er vi ved at være der. Han er kommet afsted med bagmændene, han har en bedre prime, han har en bedre struktur, han er bedre på alle fronter. Nu dobler han. Lad os se, hvad i det partiet. Jeg vil tro, at han nok tager den. Men han er, som sagt, bagud på stort set alle fronter en lille smule. Bagud i race, bagud i prime, og Thomas har også mulighed for at angribe, så den er måske ikke helt klar. Men det er omvendt også kun et punkt spor. Det er kun et punkt spor, ja, så jeg tror også, at det taler for, at han nok ender med at tage den. Hvor mange punkter der kan, hvor mange numre der punkter på ham, og hvad hans followers er, og prøver at tælle, hvad har han af muligheder i det her. Problemet er, at Thomas, eller problemet, det, han kan jo ikke både punkte på ham og stikke af, typisk. Og hvis han laver en prime, så har Darkfinn også en mulighed for at anke op og få et fint holding game struktur. Og der er mange, hvis du lige kigger igennem, der er mange numre med etter, hvor ja, han laver et punkt, og det er jo godt. De farligste er faktisk de numre, der nok punkter på 4-punktet. Det er de numre, der er, og dem er der jo selvfølgelig en del af. Jeg tror ikke, han bryder bare punktet for at hit på 4-punktet, men kombinationer af de andre 4 numre, der vil han selvfølgelig punkte på 4-punktet, og så står han ret stærkt. Hvad man også kan se er, at Darkfinn, han har slet ikke udviklet sin struktur overhovedet. Han står næsten i startpositionen, men har lige fået sendt en tilbage og har splittet bagmanden, og det er det. Han har ikke rigtig noget i position, så han kunne godt tænke, hvis han ser den, er en forsigtig type, så sidder han nok nu og ser glasset som halvtomt og kan måske godt finde på at droppe den. Men han sidder nok og tæller, og som vi ser, så Thomas plejer at være kendt for også at bruge meget tid, men Darkfinn her har allerede brugt meget tid på denne første beslutning, reelle beslutning i kampen. Man kan vide, hvad Thomas sidder og håber på. Jeg tror, han sidder og håber på, at han passer den, men lad os se. Og han tager den. Den blev taget. Det var nok som forventet. Ja. Det er et fint slag, og han vil lave 4 punkter på ham. Der er ingen tvivl. Han punkter på 4-punktet. Og nu har han så chancen for enten at arke op, eller måske hitte skud. Men læg mærke til, at 6'erne er faktisk lidt duplikeret på de 2 blot, så det er ikke så mange numre igen, der hitter.
Men selvfølgelig, hvis han kan, her hitter han selvfølgelig, og han hitter ude i outfielden, fint nummer for at komme tilbage. Og hvad sker der så? Der bliver rullet en 6 og et eller andet. 6-3. 6-3, ja. Der må han så bare hoppe ud. Det er ikke et godt nummer, fordi 6'erne, det gør, at bare på en slår blokerer, men der er ikke andet end at hoppe ud her. Han kan ikke ødelægge sine strukturer eller gå fra midtpunktet eller noget, så der er faktisk ikke rigtig noget valg der. 5-2, det er et relativt dårligt slag. Han må selvfølgelig hitte ud på sit 9-punkt. Det er der heller ingen tvivl om. Det er en også relativt simpel træk. Der er ikke rigtig andre muligheder. 1-6, igen et 6. nemt træk. Ja. Der er ikke andet. Laver 18-punktet, ja. Det er jo dejligt, når spil dikterer sig selv, kan man sige. Så er det, som det er. Så er der en 6-2 her. Kan man da overveje noget med at løbe ud? Ja, jeg tror det ikke. Jeg tror, man er nødt til at gå ind og... Ja, eller hvad? Han er jo strippet på både barpunktet og på... Nej, det er at hoppe helt ud med den bagerste, tror jeg. Ja. Alternativt så kan man slot 2. Man kan også gå ind med 6'eren og steppe frem med 2'eren. Det tror jeg dog ikke, man skal. Ikke det træk. Så jeg tror, at enten så skal du ind og slot. Enten skal du løbe helt bagfra. Ja. Toren er ikke rigtig et skud. Der er mange returskud på toerne, men altså omvendt. Thomas har bedst bord lige nu. Så det bliver den forsigtige. Og så går han går frem. Okay. Sten, hvordan vil du vurdere de her to spillere over for hinanden niveaumæssigt? Vi ved, at Thomas er muligvis en af Danmarks allerstærkeste spillere. Ja. Altså Thomas, PR-mæssigt er der ingen tvivl om, at Thomas er den bedste spiller. Okay. Det er jeg helt sikker på. Han er sandsynligvis en af verdens bedste PR-spillere, ja. I hvert fald i, hvad ved jeg, top 10 stykker eller sådan noget, i gennemsnit. Så på den front, der fører han. Så jeg vil sige, Thomas er favorit i kampen. Det er sådan set ikke i tvivl om. Men det er jo backgammon, og vi ved, det er ikke altid favoritten vinder. Jeg sidder og kigger på en 5-2 og vurderer nu, her er racet en vigtig parameter også. Skal han bryde nu, hvor der er et blot i bordet, og han har bedst bord, og gå efter racet? Og altafgørende, det er selvfølgelig, hvad står racet? Og hvad man kan se her, det er, at Thomas fører klart racet. Det taler for at bryde. Ja. Det gør han så ikke. Og det kan også sagtens være, at det er rigtigt der, fordi at selvom han ikke bryder, han har masse, han kan spille med herfra. Ja. Nu vil... Og det der Darkfin sandsynligvis begynder at bygge sit bord. Ja. Han kan selvfølgelig overveje at hoppe ud, men jeg tror det ikke. Jeg tror, han laver et punkt og slotter og gør klar til at bare lave et stærkere bord, så hvis han får et skud senere, så kan han hit der. Ja. 4-1. Thomas vil jo selvfølgelig rigtig gerne lave sit 5-punkt nu. Det kan han ikke lige på den. Men hvordan spiller han den? Han kunne dobbelthitte, det er i hvert fald værd at overveje at lave den aggressiv. Hvis han ikke slår toeren, så er der rigtig mange brikker i zonen. Omvendt, hvis han slår toeren, så kan det gøre lidt ondt. Så jeg er ikke sikker, man skal i hvert fald nok lige kigge på den anden variant, som så må nok være at spille til 7 med begge to. Jeg tror, det er for stort at slotte. Du vil egentlig gerne slotte 5-punktet. Og havde det kun været et punkt, han havde haft, så er det sikkert været rigtigt at slotte 5-punktet. Her der er det nok 2-7, der er alternativt, så det er enten dobbelthittet. Eller det er ikke det kønneste spil. Nej, det er lidt et ventetræk, og det kan sagtens være, at han skal spille det dobbelthit der, fordi lige nu der har han ikke så stærk på den anden side, og der er skuddet blot i bordet, går det godt med dobbeltpicket. Der er mange i zonen, og det, du kan bare angribe, så jeg tror faktisk, at jeg vil spille det der, selvom det ser lidt ulækkert ud. Ja. Det ender han også med at gøre. Så er det meget kritisk, hvad han ruller her, hvis han får en toer eller ikke. Toren er så duplikeret. Det var et rigtig godt nummer for sort. Men han har stadigvæk skud på den anden side og håb på, men det er ingen tvivl om, at det her det har været en rigtig god udvikling for sort. Ja. Her må han selvfølgelig steppe ind på 5'eren og så lave 7-punktet, det er der ingen tvivl om. Der er ikke andre. Ja, for han startede rigtig stærkt, Thomas, med en rigtig stærk position. Nu. Nå, men han har stadigvæk en... Darkfin er kommet lidt igen. Ja. Jeg ved ikke, hvad han... Thomas har det også, han er god til at give sig tid, selv i det der, hvor andre, som måske mig selv, vil bare trække hurtigt. Og det gør også, at han fanger faktisk nogle træk en gang imellem, som andre overser, fordi han faktisk lige giver sig den ekstra tid til at kigge på det, selvom det virker åbenlyst. Men som sagt, så finder han her det helt åbenlyse træk. Lad os se, hvad der kommer nu. 5-2, ja, det er også en mere eller mindre no-brainer i min optik. Det er bare at
Nej, det er det ikke helt alligevel. Lad mig lige se. Jeg vil tro, han skal ud fra 20-punktet. Ja. Så er det spørgsmål, om han skal helt til 13. Det vil jeg nok tro, han gør. Han går nok helt. Og han spiller mod. Ah, det er lidt stift, det der, synes jeg. Her der er træerne. Jeg tror, han går ud. Ja, jeg vil nok bare gå hele vejen med den bagerste der. Tænker jeg. Der er et blot i bordet igen. Der er selvfølgelig dem ude. Han har 6-2, 6-4, der hitter. Men igen med skud. Det der, det ser meget stift ud. Jeg synes, det ser meget stift ud, ja. Han er selvfølgelig i racet. Er han, jeg ved ikke, det er også en overvejelse. Nu har jeg ikke lige talt racet, men er han oppe i racet, så vil han selvfølgelig gerne spille safe og bare race. Men altså, jeg tror bare, at han skal spille til midtpunktet. Det der kan også overvejes, men der er ikke rigtig nogen duplikation. Laver du et punktet, det... Ja. Der er også det andet, hvis du går ud med femmeren, så de treer, han rammer på, giver også en sekser, som bilder til firepunktet. Så der faktisk er flere, hvis han rykker frem, så bryder han lidt kontakten med det punkt, så når han slår en etter, så er det kun 1-1, 1-2 og 1-4, der faktisk både hitter og laver punktet. Her der får han lige i hvert fald også 3-6 med i købet. 3-4 og 3-2. Han går hele vejen. Det var også dit spil. Ja. Stille og roligt. Super godt slag. Ja. Ingen tvivl om, hvordan det skal spilles. Det er bare han kan både hit og lave det. Det er super nok. Det behøver man ikke at bruge tid på. 1-3. Det bliver også et nemt træk. Ind og samle op. Og gør klar. Han har 3 punkt spil. Thomas er stadigvæk favorit i stillingen, men han er stadigvæk, han har hentet noget. Pas 5, et godt slag. Han kommer til at punkte på 1 punktet, og så kommer han til at spille 2 ned på 8 punkter, tror jeg. Jeg tror ikke rigtigt, der er andre. Men nu er angrebet i gang. Han har nu et meget stærkere bord end Thomas, og nu kan der godt ske noget ulækkert lige pludselig. Hvis Thomas danser her, det gør han heldigvis ikke. Og så må han lave den der no-brainer-trækket. Så stærkt bor han. Her kan du ikke overveje slot, fordi han har et langt stærkere bord end dig. Ja. Ja. Kan han løbe her? Han skal hit. Og så ind over? Ja, det vil være mit spil. Ja. Og du duplikerer lidt på femmerne som entry-nummer. Så jeg tror her, du har så stærkt bord, du skal gå efter struben nu. Så hit og til 6. Og simpelthen bare sige, det er det. Hvis han danser, så kan han komme med en ulækker fireknold til Thomas, hvor Thomas måske vil til at sidde og tænke, jeg er favorit, jeg kan ikke lide. Ja, det har han sikkert slået op, hvad han spiller sådan i de kampe, han har registreret, og hvor han ligger. Ja. Men altså, som du kan se, jeg vil da tro, han ender med at hit. Altså, hvis han spiller en safe variant eller sådan noget, så det mener jeg slet ikke kan overvejes. Det er helt sikkert, med det stærke bord, så skal han gå efter det, der er hans hovedgameplan. Det er simpelthen at angribe her. Ja. Han har et ankerfald tilbage på, hvis han bliver ramt. Han er ikke væk. Omvendt, hvis Thomas danser, så får han nok en ubehagelig cube decision. Og hvor han lige pludselig står med 5-punktsbord, det er ikke engang åbenlyst, det er take. Men det der træk, det er 100% rigtigt. Vi kan se, at Freddy Nord er kommet foran 2-0 i sin kamp. 2-5. Super slag. Bang, bang. 2 på baren, tror jeg. Ja. Hitter 2 steder, der ser rigtig noget godt. Ja, det må være 2 på reolen og splitte den ad. Så ved jeg godt, der er et par passlag, der kan være lidt grimme, han kommer ind på. Men det må simpelthen være at hit 2 her. Og her skille hans her ad, kan man sige, i to dele. Det er altid godt. Jeg ved godt, du sikkert vil gerne spille lidt low variant her, Thomas. Men du skal hit 2. Der kan ikke være nogen diskussion om, det er bedst at hit 2. Men igen, Thomas tænker over det, og efter han har tænkt over det tid, så kommer han nok til den konklusion, han skal hit 2. Ja, det gør han. Sikkert. Jeg kan ikke forestille mig andet. Og så næste gang, så enten løber han med den og lader den bagerste stå, eller også, så anker han op. Han spiller sgu den safe, måske. Eller hvad? Han sidder og kigger på den. Jeg tror, det er for stærk, altså det er endnu stærkere hit 2. Men han sidder måske og tænker, det er jo typisk play safe, play bold kriterier her også. Når modstanderen har stærkere bord end dig, så er det normalt rigtigt at spille safe. Jeg vil helt sikkert hit 2 her, for altså, jeg synes bare, det er så meget stærkere et træk.
selvom han har det stærke. Han skal ind med to. For det første, du har mulighed for at lave fempunktet. Du har mulighed for at slippe fri med den bagerste. Du har mulighed for at løbe med den fra 18-punktet. Du er ikke, altså selv hvis han slår sådan en som pass 1, der kan noget hjem, så laver den fempunktet, og ser du fire bane, fem års bager. Ja. Så der er ikke noget, altså du kan være ked af, hvis modstanderen slår en pass 1 her eller noget. 1-5, det er et rigtig godt slag. Altså, ja. Det er et rigtig godt slag. Men altså her, du har alle de små numre. Lad os se. Pass 5, fantastisk slag. Ja. Det er kun et spørgsmål, du skal angribe på ace. Det er ikke sikkert en. Han kan også vælge at rykke 2-13 og så 1-8 og have en god distribution. Han kan også lave ace, men hvad så med den sidste? Hvis han laver ace her, han kommer ind, så sidder de lidt og flagrer herom lidt og har lidt langt hjem, de to bagerste. Så jeg ved, jeg er ikke 100 på, at det er rigtigt. Jeg synes, jeg kan faktisk godt lide det træk der. Det holder dig lidt mere connected i spillet. Den anden, det er godt. Hvis han laver en femmer, så er det ikke så godt. Omvendt, kan du sige, hvis han danser, så er det der altså også et rigtig stærkt træk, der kan vinde nogle gammons, fordi så kan du punkte på ham bagefter. Så der er plusser og minuser. Jeg er ikke sikker på det her træk, men umiddelbart, så synes jeg altså, at det ser stærkt ud at lave midtpunktet. Lad os se, hvad han finder på. Det er, lidt to, det er sådan et, hvor du vælger igennem, mellem to gameplaner. Og det er helt sikkert det med at lave et punkt, hvis det havde været gammon go. Ja. Så havde et punktet været klart rigtigt at lave. Fordi så håber du lige, han danser eller ikke får ankret op, og du punkter på den næste, og så bare får fire mand i sovsen i princippet over i hjemlandet. Men det er, han går efter det der gammonplayet der. Og lad os se, hvis han slår en femmer nu, så er han ikke glad for det spil. 1-2, det er fint. Ja. Hvad gør han? Slotter han? Det, her der vil jeg nok som Darkfin være lidt forsigtig at sige, nu anker jeg lige op på trepunktet. Du vil ikke punktes på topunktet og dans. Du vil gerne kunne hoppe ud fra trepunktet. Du har ikke timing til at spille noget, så der lige minder om noget bagspil, så du skal op og sikre, at du ikke bliver punktet på igen. Thomas' plan er jo bare at punkte på ham igen og lave punkter og lukke ham ud og gå efter gammon. Men han kan få nogle numre nu, Thomas, hvor han kommer til at give en masse flyverskud og bliver ramt med et stærkere bord. Det har han ikke gjort i den variant, hvor han havde haft midtpunktet. Nu skal vi også sige, at jeg kan jo selvfølgelig tage fejl. Jeg sidder ikke her og har XG-svar, som man nogle gange har, når man sidder og kommenterer. Se, 5-4, hvad nu? Skal man gå ud og give en masse flyvere her? Lige hurtigt, så er der 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 numre, der rammer i outfielden. Det er ikke rart. Det er mange. Det er mere end direkte skud, han har, der rammer. Så kan han lave det der. Heller ikke synderligt kønt at lave et punkt bagved. Jeg ved sgu ikke, hvad der er rigtigt. Men 13 numre, det er mange at give. Og det har han ikke været ude i på samme måde, hvis han har spillet den anden. Så har det været nemmere at lave topunktet. Fordi så har han haft connectivity mellem de der to, og kunne måske næste gang give skud. Eller han kunne have nøjes med kun at give 8 og 10 skud, som havde været noget færre numre. Det er lidt dyrt her, at han skal ud i de skud. Og der betaler han altså, for han ikke har lavet det, gået efter den anden plan. Det kan sagtens være, at det stadigvæk er rigtigt at have lavet det. Men han spiller det der, det bliver han næsten nødt til, fordi de 13 numre, det er nok bare for stor en pris. Han har blevet ramt, ikke? Ja. Det gode er, at den anden skal altså også rykke. Og han må så hoppe ud på fempunktet her med femmeren. Okay, det er det eneste, han kan gøre. Og så bliver han nok stående, så er det et godt spørgsmål, hvad han skal gøre der. Du vil jo egentlig gerne slå fempunktet, men det er for stort. Det er simpelthen for dyrt, så han bliver nødt til at spille mere forsigtigt der, selvom det ikke er en køning. Han vil helst undgå at rykke den, faktisk. Ja. Og nu får Thomas så et rulle. Pass 1. Fantastisk rulle. Han laver 5 punkter. Det er ingen tvivl. Det kan slet ikke diskuteres. Rigtig godt rulle. Nu, hvis han rammer et skud nu, så står han altså rigtig, rigtig stærkt. Ja, nu har han sit rigtig stærke bord, Thomas. Og han kan ikke komme ud. Så nu er han så nødt til at rykke om med femmeren til i hvert fald til 10 punktet. Så kan vi diskutere, om han bliver stående der og slotter 2 punktet. Fordi det, altså det gode, du vil rigtig gerne bruge den brik på 3 punkter til at slå 2 punkter der. Det er den eneste, du kan gøre med den brik. Den kan ikke andre funktioner i det spil, end du vil lave 2 punkter. Så det er et spørgsmål, om du vil ofre de 2 ekstra skud, som er 2-1, så du giver 13 skud i stedet for 11. Og så får slot et 2 punkter, der spiller den konstruktivt, eller du vil nøjes med de 11. Han vælger så at nøjes med de 11 numre. Det er nok ikke en stor forskel. Og her må han så løbe nu. Nu er der også kun et, nu er der knap så mange numre, men han er nødt til at løbe her. Og så giver han så de 4, 5, 6 numre giver han, der rammer.
De blev heldigvis ikke slået. Så nu kan han slå det. Og så skal han nok bare rykke ind til tre punkter og holde dem så spredt som muligt i sine brikker. Et fint slag egentlig. Han skal simpelthen bare rykke til 6 punkter. Der er ingen tvivl. Jeg kan ikke rigtig se, at der er noget argument for at spille andet. Alternativet skulle rykke 1-8, men det ser jeg ikke rigtigt. Det må være det der. Og der er blot i på ordet, så hvis du bliver ramt, så er der returskud med det samme. Han blev ikke ramt. Og jeg tror, han løber bare hele vejen her. Så nu har du bare et klassisk indspil mod 3 punkt. Som er relativt sikkert. Og her spiller han egentlig safe. Det kan han roligt gøre, altså han får lidt grimme 5'er fra 8 punktet, men når spiller den ind til 6 punktet, så har du rimeligt med 5'er at spille. Så der er ikke noget... Det der, jeg tror ikke det er værd at give de 4 numre. Jeg tror simpelthen, at han skal spille den safe her. Og spille op til 6. Det... Hvorfor ikke, er det lige før jeg vil sige. Ja. Du kan være ked af nogle enkelte numre. 6-3 er nok ingen, du vil være ked af. Ikke? Altså, så der er nogle enkelte numre, det må du bare leve med, og det er der næsten altid. Selvfølgelig skal man prøve at minimere dem, men de er der. Og nu er det meget simpelt. Terningerne dikterer. Hvad kan du gøre? 5-3. Et fint nummer. Du spiller ned og så ind. Det giver dig lidt mere flex til næste gang. Og 6-3, den er jo så blevet god nu, så nu er der faktisk kun sådan noget som 6-1 og 6-5. Ikke så mange dårlige. Stille og roligt, pas 3, clear, der er ingen tvivl, og det rykker bare 2-2 punkter. Det kan der heller ikke være nogen diskussioner om. Jeg tror ikke på det der med huller i suppen der. det der også giver her, at man kunne sige, at hans toer kunne give skud, hvis han havde stået sådan noget som 6-2, men toerne spiller jo bare en ud. Nu skal han også åbne og lukke bordet, og så skal Thomas lige finde et fint rulle her. 6-1, det er ganske okay. 1-A, og så kan han så tænke, skal jeg tage 1-A, men han fører så meget race, at han skal bare spille safe, så jeg tror bare, du spiller 5-4 for at gøre dine store pasnummer bedst muligt. Der er ikke noget i at spille efter gammeren ved at tage en aggressiv dag her. Lad os se. Det kan være, han har jo anklaget mig for at spille for passivt i de her bear-off-situationer, men jeg vil sige sådan her, at gammeren er så usandsynligt, at det må være safe-faktoren, der er den bestemmende faktor, og så skal du spille, så der er færrest muligt at give skud, og det er det træk, så spiller din pass 5 og pass 6 noget bedre, end hvis du spiller den anden. Så er det faktisk her, er det kun 6-3, der giver skud næste gang, og det er selvfølgelig usandsynligt. Man kan ikke gøre noget ved det, når det sker. 5-4. Det er bare clear bagfra, standard. Vent på, at han bliver tvunget til at løbe. Håb, man ikke giver skud, eller i hvert fald ikke bliver ramt. Step 1, hvis man giver skud. Jamen, der kan man så sige, skal han gemme en 6'er? Han gemmer en 6'er, så han lige kan blive en ekstra gang. Ja. Hvis det skulle blive relevant. Pas 1, det er et fint nummer. Hvad gør du her, Sten? Tager du 4 af? Nej, tror jeg faktisk ikke, jeg vil gøre. Jeg tror faktisk, jeg vil spille 2 op for 5, og så vil jeg rykke til 3-2. Og ikke tage nogen af. Det er det sikreste træk, du kan lave. Du sætter ham på baren, han kommer ind, du har 4 på 4 punktet. Han vil have nogen af. Thomas, det kan også være, han piller 4 af, men... altså, jeg vurderer stadigvæk, der er meget, meget, meget lidt gammon i den her, så... Hvis han begynder at pille af, så kan han lige så godt pille alle 4 af. Du kan selvfølgelig sige, at du kan samle 2 op, så er det kun de der 4 paslag, der giver skud. Men på den anden, der er 0, der giver skud. Her der kan han lige vente en enkelt gang mere på de 4 paslag, og gammeren er så langt ude, at han pille vælger at tage 4 af. Spændende. Vi kan jo se på den bagefter. Pas 2. Han holder sit bord. Så nu kan det være, at regningen kommer. Lad os se. 3. Ikke just. Her der må han nok indse, at... Ja, det betyder ikke så meget, men jeg vil vælge den safe variant her. Du er så meget foran i racet, at han løber sandsynligvis næste gang. Du vinder ikke gammeren. Hvorfor ikke lave DMP-trækket, som nok er bare clear 5 punktet? Mm.
han spiller den der. Det kører, ja, men altså, hvis han nu slår et lavt nummer, så kan han lige blive hængende rundt og se, om han slår en 5-2 eller en 6-2. Jeg synes ikke, det er nødvendigt. Mm. Han kan vælge her. Han skal sandsynligvis blive stående. Ja, det tror jeg også. Og så tage 2 på 6. Altså, der er fire numre, der giver skud. Og dem rammer han en tredjedel af. Det er 2, det er 5,5%, hvor han rammer. Så de 5,5%, så kan du spørge, kommer han det mere gammeren ind i positionen? Nej, det tror jeg ikke. Så jeg tror faktisk, det er åbenlyst, at han skal blive tilbage. Får han et skud nu, og Thomas danser et par gange, mens han lige rykker rundt, så kan han vinde. Ja. Flere brikker har han ikke af. Ja, så er den så afgjort, kan man sige. Han vinder nok ikke. Det er meget, meget, meget langt ud, han skulle vinde racet herfra. Ja. Sådan der. 2-0 til Danmark i Thomas' kamp også. Jeg ved ikke, om jeg kan se, hvad der står i de andre. Jeg kan se, at Freddy fører 2-0. Det er selvfølgelig dejligt at se Danmark er foran. Ja, for søren. God start. Her er de første par partier i kampene. Gør vi klar til anden parti. Og som vi kan se, så har Thomas nu indhentet Darkfin på tid, selvom han brugte meget tid på den cube decision. Men der er ikke noget kritisk. Pas 2 her. Spørgsmål om Darkfin vil spille 2 frem her. Det kunne godt være rigtigt. Nu når Thomas har lavet et punkt, så er ligesom mindre chance for, at han bliver primet. Normalt så spiller man 2-11, men lige her, der tror jeg faktisk, det er et rigtig stærkt træk. Her der skal han så splitte sin bagmand. Han sidder og tænker over dem, men der er ingen tvivl, han skal splitte. Han har ikke brikkerne, kun de der 8 brikker i zonen, og så skal bagmanden splittes. Han har stærkere bord, han skal bare gå efter at komme ud og få lavet et anker. Og så er han foran i kampen igen. Så har de et mutual holding game, hvor Thomas har den bedste prime struktur lige nu i hvert fald. 5-2, og han spiller kigger på at spille 2 ned. Ja, det tror jeg er fint. Nej, det er der. Men jeg tror, at i og med, at Thomas har trepunktsbord og har stærkere bord, så tror jeg ikke, du skal dobbelt hit. Men jeg tror faktisk, det nok kan være rigtigt at spille 2 ned, fordi at der er faktisk ikke så mange 8'er, der hitter her. Den er lidt utraditionel, fordi 5-3 er blokeret. Ja. Og de store passer, de er gode alligevel. Så nu får han også en, den er nem. Det er ind og ned. Så er der 4 syver, der rammer. Men hvis han ikke gør det, så har Thomas nogle bilder til sit barpunkt. Der var en syver. Den er nem at spille. Hit. Ingen diskussion. Så er det lige pludselig Thomas, der er. Fem, fire. Ja. Det. Jeg sidder faktisk og bytter om på dem. Det er jo Thomas, der er hvid for fanden. Sådan kan man begå en fejl, men det er vi jo nu meget glade for. Så har Thomas edget, han er kommet tilbage i spillet, som jeg troede, det var Darkfin. 2-1. Jamen, det er til midtpunktet, og så må han hit på fempunktet. Der er ikke andet for. Ikke det bedste slag. Han ville selvfølgelig helst have været afsted med den bagved og have hittet ude på nipunktet. Men han må spille den der, og så må han spille forsigtigt op, og så bare håbe på, at han ikke bliver ramt. Sidder Darkfin lige og tænker lidt, men han dobler ikke her. Det er for tidligt. Han bliver ikke ramt. Han får så en spærre foran ham, men den kommer Thomas til at udligne forhåbentlig nu. Det gør han ikke. Det gør han ikke, nej. Så. Hvad gør man så her? Ikke det bedste slag, han har fundet frem her. Jeg tror simpelthen, han skal satse på det race der. Hvordan spiller man den? Han kommer under angreb, det er helt sikkert. Altså, hvis han kan angribe ham, så gør han det. Så derfor prøver han at sørge for, at der er så lidt angrebsmulighed som muligt. Thomas fører i racet, så vidt jeg lige umiddelbart kan se, uden at have talt det helt nøjagtigt. Så derfor så er Thomas gameplan nu, det er at gå efter racet, og det
betyder, at han skal ikke rammes. Så derfor prøver han at minimere antallet af skud, og det giver mening. Darkfin sidder kan jeg doble her. Mads Peter er kommet foran 4-2. Dejligt, og, dejligt. Carsten Bredals kamp, der står den 3-3. Mm. 3-2. Et jævnt rull. Han angriber. Det er vel også meget rigtigt. Ja, det ved jeg ikke. Jeg kunne også godt lige at spille 2 ned fra midtpunktet. Så kan han vurdere her, om han skal ud i det der trippelskud der. Jeg kan næsten høre Mads Peter sige, at det skal man bare steppe ud. alternativet er nok at spille til 2-punkt, eller måske slotte. Ja, det, nej, det der kan jeg sgu ikke lide. Det er den der, eller slotte 5-punktet, jeg vil spille. Den står lidt i safe dernede, hvor han ikke sandsynligvis ikke gør angrebet. Så det kan, men det gør lidt ondt at blive ramt på toerne, hvis han spiller ind til 5-punkte, men jeg kan kun se de to alternative 6'er, det er at spille enten til 5, eller spille ud ned bagved. Ja, han har selvfølgelig begravet en. Men hvis det der 3-punkt bliver lukket næste gang, så skal den også ud næste gang, og det skal han bruge en 6'er til. Så den skal ud nu, hvor han har 6'eren. Det sandsynligvis. Det vil også være mit spil. Ja, også mit spil. Og som I kan høre derhjemme, så har vi fået landstræner Michael Vejle med i studiet her, lige for en kort bemærkning. Jeg kom lige ind med en kop kaffe til unge mennesker. Ja, du må gerne kommentere med, hvis du har overskud til det. Du har jo travlt skema jo. Yep. Jo, det gør man bare. Den skal ud, og så hvis den ikke bliver ramt, så er det fint. Hvis den bliver ramt, så er det... Nu sidder Darkfin og tænker over, om han skal doble. Okay, jeg håber det. Der kommer den. Nej, det gør den ikke. Det er sikkert også lige nok. Han har 3 mand derovre. Og nu er han ude i det der med, at han, der er faktisk ikke så mange numre igen, der både hitter og dækker. Nej, præcis. Og nu slår han en, der hitter, men han dækker ikke. Du kan vel ikke lade være med at hit, bare at lave 3 punkter? Nej, du skal hit. Det er du nødt til at hit. Han har også et blot over sit eget bord. Du er nødt til at hit. Du har det stærkeste bord, det dikterer angreb. Og så samler han en op, og det er nok ganske fint. Så håber du, hvis han danser nu til gengæld. Den er dyr. C5, uha. Den koster. Nu får han helt... Hvad er din beslutning nu allerede nu? Intuitivt, så vil jeg sgu nok... Jeg vil sgu nok give op i den her. Med 3 mand over med 3-punkter? Ja, du har et blot ude også, ikke? Altså, og der er næsten ikke noget, der ikke laver dit 4-punktsspor her. Du kan godt gå gammel på den her. Du kan også vinde den, ikke? Du kan vinde den, ja, men jeg synes bare, og du har et slot på 1-punkt, det er du altså heller ikke glad for. Nej. Så jeg synes, der er bare, jeg er med på det. Eller der sker en slagudveksling, og han har 4 punkter på motorbordet, så er der altså noget gammon i den. Ja. Så potentielt kan han jo komme op med 3 brikker, Thomas, på banen. Ja, det kan han. Men han kan ikke lave mere end et... Men han må tælle numrene jo. Altså, der er 27, der dækker direkte, og så er der 2-1 og pass 1 og pass 2 oveni. Så er du allerede oppe på 31 numre, der laver 3-punktet. Så er der nogle numre som 6-1 og 6-2, der ikke er så gode, men trods alt så laver de 6-2 hitter ude i outfielden super godt også, og sætter 2 på baren. Så det var 33 gode numre, ikke? Altså så kan du sige 6-1 er måske ikke verdens bedste slag, men du får trods alt lavet dit barpunkt også, og igen er det Thomas, der skal producere. Hvis han hitter, så giver han med det samme skud over i hjemmelandet. Ja. Jeg tror, jeg vil snide. Det er simpelthen for mig, der spiller godt for. Jeg ser jo alle de gode i sådan stilling her, det der bag. Ja, jamen det er da klart, altså du kan at jo godt, jeg kommer ud, du han kan, får lavet 4 du kan godt se, at han får lavet 3-punktet, og du kommer selvfølgelig som altid ud og hitter direkte ud i outfielden, når han danser, og så får du lavet 1-punktet bagefter, og så slipper du fri med den værste hvide brik, altså det er sådan en naturlig sekvens for dig, Michael. Jeg kommer kun ud til at starte med, og så han bagefter, passer så lever jeg. Ja, det lyder som en fin pas. Det, og han passer, Thomas. Tænker jeg. Ja, det er et ganske fint pas. Og jeg vil også sige, i sådan nogle situationer her, hvis jeg sidder og tænker i sådan nogle situationer i sådan en kamp som dem her, hvis jeg er i tvivl, så passer jeg. Så er det pas, ja.
Og det er vigtigt at lade være at gå efter, altså for de, at lade være at tage macho-holdningen. Lad være at tage den macho-holdning og bare sige, ja, jeg skal i hvert fald tage. Og det er der nogen, der gerne spiller. De skal lære at tænke, det er sejt at passe. Omvendt kunne man sige, at hvis Thomas nu havde været klart den svageste spiller, så kunne man godt gå efter volatiliteten, og så, ja, så skulle han bare tage den, ikke? Ja. Igen her, der Thomas er igen kommet godt fra starten. Det har han gjort i alle de første tre spil her. I starten af anden spilbygget kom jeg faktisk lige til at bytte om på Thomas og Darkfin, men han er kommet godt fra start i stort set i alle spil. Ja, det er. Ja, fordi for en god ordens skyld. Vi har jo Thomas med de hvide brikker, og så har vi Darkfin med de sorte brikker. Ja. Og nu slår han sådan lidt en skæv 4-3. Og han fører så meget i racet, at han spiller en safe, og det tror jeg også er det rigtige. Selvom det er ulækkert strukturmæssigt, så skal han ikke ud og rammes nu. Han skal spille den safe og håbe på et bedre slag næste gang. Og han fører så meget i racet, at havde han været bagud i racet, så er det sikkert været Dan, der var rigtigt. Mm. Men fordi han fører i racet her, så er det det rigtige at spille det sikre. Ja. Og han går frem, så nu har Thomas alt muligt at spille med. Han fører i racet, jeg kan diskutere, om du skal frem og gå efter et race, når du fører i racet. 4-2, han laver sikkert, går ikke ind og begynder at panikhitte eller noget. Jeg fører i racet, det er ikke nødvendigt, jeg bygger bord. Mm. Venter på, der kommer måske et outfield. Hvis mindre han lige slår en 7'er nu, så kommer der sandsynligvis et skud i outfielden, yeah, som han kan hit uden at tøve, hvis han slår en 3'er her. Han hitter. Ja, skal han også. Jamen, der er alle der hitter, og den spiller sig selv. Og selv hvis han skulle komme ind og hit retur, så er der skud allerede på 5-punktet. Så medmindre han slår et heldigt dobbeltslag. 3-2. Han hitter sikkert, men nu er det en slagudvikling, hvor Thomas har stærke spor, og det gør altså, at han har det godt. Nå, jeg kan ikke lige se, hvad der står ved Freddy, om der står 2-2 eller stadigvæk står 2-0. Men lad os fokusere på Thomas. Det synes jeg er med en tidlig dobling, det der. Det vil jeg dog sige. Den synes jeg er for tidlig. Ja, kan han miste marker på noget? Han har selvfølgelig mange i zonen, men det må være... Ja, jo, selvfølgelig kan du det. Et hit og en dans og et eller andet. Nu dobbelthitter han super slag. Super slag. Så nu er vi der, og det kan godt være, at han finder den rigtige dobling der. Men det vil jeg sgu nok... Men det var kun 2-punktsspor, han havde. Ja, tidligt spil. Jeg synes også, det virkede lidt tidligt at chip den i ringen der, men han slap i hvert fald godt ud af det, det er helt sikkert. Fantastisk rolig igen. Ja, du laver 5-punktet, og så løfter du, og så går du til 5. Der er ikke noget andet. Du har en stærk 5-prime her. Ja. Vil du ikke hellere spille med den der stabile 5-prime, i stedet for at få den der hullede? Jeg tænker, jeg vil holde 5-prime og spille den stille og roligt der. Det er altså en rigtig, rigtig stærk stilling, han har fået tilspillet. Så nu har Darkfin et klart pas. Det er selvfølgelig, ja, godt spillet, tror jeg. Foran et anker. Det er han glad for. Begynder at bygge bord. Thomas har fået den spillet ind i, nu hvad der nu er klart pas, hvis der er blevet dobblet nu. Men den ligger allerede derovre. 6-3, han løber stille og roligt. Ikke noget panik. Darkfin slår sandsynligvis et eller andet, der udbygger hans spor. Der sker ikke så meget lige nu. Der er selvfølgelig 6-2'eren, hvis han er så heldig. Det var han ikke. Der er en ned, og så slot 5-punktet. Begynd at lægge an til at få et bord, så man gør klar til at få et skud senere. Lige det her træk kan Thomas spille lidt mere frit. Han laver selvfølgelig 6-prime. Det er selvfølgelig punkt og clear, men han har 3 mand ned bagved. Selvfølgelig skal han bare lave den. Dejlig stærk position.
her er der en masse mulige spil. Jeg kan godt lide sådan noget med at gå ind og slot tre punkter og lave fire punkter, som giver en ganske fin distribution. Det her giver en lidt dårligere distribution, og skuddet kommer altså ikke nu. Så det kan sagtens være sådan en, hvor man skal spille ultraflex og bare sætte dem ind og slot ind i hjemlandet og have alle numre, der spiller godt og laver nye punkter. Her der kan han få nogle lidt sådan noget 6-5 og sådan noget, som ikke er så fantastisk. Slår en 1-2, fint slag. Laver nok bare 4 punkter og slotter den næste, som er bare punktet. Stille og roligt. Så laver han bare en fin fordeling af spares i hjemlandet nu, ryk til 4 til 6. Igen, stille og roligt træk. Darkfin kan på et tidspunkt begynde at få nogle dilemmaer på toerne, om han skal rykke dem op. Fordi ja, der er jo også dem, der kan angribe og lukke ham ude tidligt. Mens Thomas clear punkte på ham. Men pas 4 her, ikke? Så laver han 1 punktet og rykker ind. Ja, han lukker bare direkte ind på fra 1 punktet, tror jeg. Han laver direkte fra, ja, fra 9 til 1. Og punkter på ham. Og så nu, hvis han danser et par gange her, så begynder han altså at lugte af 4 point. Det gjorde han ikke. Igen får han dilemma. Og her sætter han op på 3 punkter. Det er nok rigtigt, fordi du har altså 5, der står punkter på ham bagefter, hvis han ikke gør det. Og der skal du altså tænke, der kan jeg altså tage gammer. Så det er rigtigt. Men meget skal gå galt nu, hvis Thomas ikke skal vinde den her. Ja. Så lad os håbe, at han bare stille og roligt leder den land, som lige barn. Ridderen på den hvide hest. Og skaffer... skal han ikke bare clear midt på barpunktet? Jeg tror, det er begravelsespil. Det virker lidt. Han kigger altid på, kigger lige på den. Ja. Jeg tror bare, du skal clear barpunktet. Det virker naturligt for mig i hvert fald. Ja, du har nogle grimme numre, men... Han skal også hit bagefter, hvis du er uheldig, han slår et af dem, der giver skud, ikke? Så umiddelbart så er det 6-1 og 6-5, vi snakker om at passe 6. 6-4, så er der clearet. Så kan han meget nemmere positionen nu. Og hvis du har mærket, så sort mangler nu 9-14 crossover. Nu er vi nede på 13 crossovers, Thomas mangler 15 i counten, så der er noget gammon i, den er tæt, så han vil gerne rive af her. Han tager nok bare stille og roligt en 4 af, jeg kan ikke forestille mig andet. Altså et stort paslag fra Thomas, og så er der altså gammon. Nu skal han til at begynde at tænke over, om han skal spille efter at redde gammon, eller om han skal spille efter at vinde. Og her der vil jeg nok tænke på gammon, ja. To op, jeg tror det der, det er rigtigt, det er et fint spil. Eller en ned, eller hvad man nu vil. Men det er vigtigt, det er at rykke 2 fra 7 til 6, for at sikre, at mindst muligt gammon. Så kommer der en spændende en her. Pas 4. Du har 2'erne, du kan få problemer på 3'erne. Det er et godt spørgsmål, om du... Altså det er jo her, han har belært mig, at jeg skal være lidt aggressiv og flå af. Men jeg tror simpelthen, du tager 2 af her, og så må du leve med, at du slår 6-3, så er det bare ærgerligt. Men det er kun 6-3. Jeg tror, det er 2 af og 2. Du får et hul, der kan være grimt. Du får et hul, der kan være meget grimt, synes jeg. Altså det sikreste DMP-trækket, det er selvfølgelig bare clear bagfra. Den her, det er det gode at tage 2 af, det er det gode mellemspil, og du giver faktisk kun 6-3, hvis du lige kigger på det. 6-3 giver dobbeltskud, den er grim, ja, men det er et nummer. Eller 2. Kan man sige. Du har en 18-dels chance, hvad ved jeg, små 6% eller sådan noget, for at du giver skuddet. Det der, det gør han ikke. Han har så belært mig så meget, om jeg spiller forsigtigt i det der bag-off, så nu slår han et godt slag, der faktisk kan bringe gammon ind i spil igen. Og at tage 2 af her, det ligger altså noget gammon i den. Det gør det. Men han skal til at kigge lidt på tiden også. Han har brugt relativt meget tid. Han er altså de her 26 minutter værd fra starten, ikke? Og Thomas har allerede nu brugt noget mere håb. Freddy var kommet på 3 point, kunne jeg se. Han tager en spil, den der jeg også ville have spillet. 4-2.
begynder han igen at tænke, skal vi gå gammeren? Så kom han ud af dobbeltskuddet ved at gå der, så er det kun, for så giver 6-3 kun enkeltskud. Slår han selvfølgelig ikke, det er klart. Nu er vi glade. 11 crossover. Ja, den, det er et rigtig godt slag for Darkfin, det er, han spiller nok bare til 6 og til 11. Gør klar til at gøre alt, hvad han kan for at redde gammeren. Eller måske han ikke gør. Gør han, så han tænker meget i at redde gammeren. Men altså et stort passlag her, så smiler vi igen. 3-1. Ja, du må lade være at give skud. Længere er den ikke. Giver ikke frivillig skud her, det er for dyrt. Ja, nu begynder han måske at spille lidt på strukturen, fordi at den var ikke, giver ikke så meget alligevel. Og Thomas slog også et dårligt slag for Jack Gammon, men lad os se, hvad der så kommer frem. 2-1. Godt spørgsmål. Han kan lave pick and pass på den. Han kan tage 2 af. Hvis han tager 2 af, så er der jo faktisk 24 numre, der ikke giver skud. Så der er 12 numre, der giver skud, det vil sige, at han rammer på 4 numre. Ud af de 12, cirka. Så det er omkring 11%, han giver ham af hitnummer, hvor han rammer. Hvad sker der, når han bliver ramt? Jamen, så er det måske Thomas stadigvæk favorit, ikke stor. Lad os sige, at han har 60%. Det vil jo så sige, at sandsynligheden for, at han tager partiet, det er 40% af de 11. Så rundt regnet, hvad ved jeg, 4-5%, hvis han tager 2 af. Så kan han lave pick and pass. Så kan det være overstået med det samme. Han hopper ude bag ham. Han kan også danse, som er godt for gammeren. Men han har et ulige tal. Altså jeg tænker, at jeg vil tage 2 af. Det kan godt være, at han laver pick and pass spil. Det er det sikreste lige umiddelbart. Så han går efter den sikre. Jeg tror, jeg havde taget 2 af her. Så er det ligegyldigt, hvad man gør. Så er man fint tilfreds med, at man har lavet det spil. Fordi så er det game over. Og Thomas får bare 2 point. Medmindre der sker noget meget ukult. Ja. Så 4-1. Ja. Jeg ved ikke, hvad der står i de andre, men 4-1 til Thomas. Det må vi lige ind og tjekke. Ja. Det er en igen, så der er ikke mere at spille for. 4-1 til Danmark her. 4-1 til Thomas. Det håber jeg ikke, men det er lige at tjekke. Standard 6-3. Der er ikke så meget diskussion, den spiller man næsten alle på samme måde. 5-1. Man hitter og tager ned. Det er den klassiske, at hvis det er 6-5, så dobbelt hitter du, men på 5-1, hvor du kun kan hit, så spiller du ned fra midtpunktet. 6-1 spiller sig selv for Thomas. 5-1 spiller også sig selv, han hitter igen. Thomas er nu kommet godt op i racet ved at sende en mand rundt. 6-1 spiller sig selv igen, hitter igen, fået stribet 8-punktet og er rigtig godt foran i racet nu. 5-3, den hitter. Laver han punktet der? Han kan hit ud på 10-punktet, det vil jeg nok have gjort, men lad os se. Det vil være mit spil, det der i hvert fald. Kommer han lige tilbage i racet. Begge 2 og 3 brikker tilbage. 1-5, og når spiller man den, samler man op på midtpunktet. Så har han lige fået hittet og spillet en del træk. Og hvor ender man så? Man ender i udgangspositionen. Det er nemt at tælle racet nu. Thomas fører i racet. Sådan rimeligt. Nu rykker han nok ud og laver 9-punktet. Har et bedre struktur end Thomas.
Og så gør Thomas, hvad han gjorde i sidste parti, også slår en par 6, der både sætter racet på plads og begynder at lave et fremskudt anker og får begynder at lave primen. Så igen i det her spil har Thomas nu the upper hand, hvis man kan sige det sådan. Lad os se, om han vælger at løbe her, når han er bagud i racet. Det er et godt spørgsmål. Eller om han vælger at gå ind og slå et 4 punkter og sætte på at få et punkt. Han ved, at han er bagud i racet, så derfor så vælger han måske at maksimere kontakten og blive tilbage. Han er også bagud i kampen. Så lad os se, hvad Thomas finder på. 6-4. Ja. Jeg tror, når han fører så meget i racet her, han laver 2-punktet. Han vil nok tænke over, om han skal hit på 3-punktet, men jeg tror, han spiller den der safe variant her og laver et punkt. 3-2. Så fik han sit anker og kan stå nu og vente. Han er bagud racet, han er ikke så bange for at blive larmt, men der er ikke rigtig noget, nogen grund til at spille ned for midtpunktet. Du kan lige så godt slot et punkt mere og gøre klar til at bygge bord. 5-3. Her kan Thomas faktisk overveje, om han skal gå fra 18 punktet nu. Der er 2 blots i. Der er ikke rigtig noget andet, der spiller godt på den 5-3. Så jeg tror faktisk, du skal rykke ud og sige, jeg fører så meget racet, jeg skal gå efter racet. Også fordi der er 2 blots i Darkfinns bord. Det er en anden plan, det der. Kan også være det rigtige, hvis han hitter på toerne. Så er der også 2 blot, men jeg vil sige sådan, at med den struktur, Thomas har, så er racet nok det, han skal gå efter. Han har svært ved at prime modstanderen, fordi han har lavet 2 punkter bag ved ham. Så det gør han også, så det giver mening. Lad os så se, hvad han finder på her. Det er slag, han sikkert gerne har haft. Men pas 6, det er et godt slag. Han laver punkter, og så hopper han ud med den bagerste, vil jeg tro. Og det giver selvfølgelig 3 af returskuddene, men hvis han ikke rammer dem, så er det... Der er ingen tvivl, at du skal rød, og så skal du ud og give firene der. Jeg kan ikke rigtig se, der andre fornuftige træk. Og så skal han rykke en 6'er mere, og der kan han lige så godt hoppe ud. Det var et super, super pass 6, Darkfinn han fandt frem her. Nu er det meget vigtigt, at Thomas får ramt. 1-6 rammer ikke. Han hopper ud i dobbeltskuddet. Igen, der er et slot i bordet. Thomas tæller lige racet nu. Er jeg foran i racet? Det kommer han frem til, at han fører en lille smule. Så det er ganske fint af ham. 3, 6, 8. Nej, det gør han måske ikke. Det er meget lige racet. Det er meget lige. Så han spiller ned og lader den stå der. Fint træk 6-4. Den spiller selvfølgelig ned og laver 3 punkter. Det er der ingen tvivl om. Så han spiller fra 13 til 3 og forstærker sit bord. Kan ikke rigtig se, der er noget stort alternativ til det. Så er der skud på 4'erne. Dem vil vi gerne ramme. De vil også gerne løbe. Han hitter på 4'erne og løfter nok op til 6 punkter. Der er ikke andre træer. Du vil ikke stille en i direkte skud. Det er for dyrt her at blive ramt med, når Darkfinn har så et stærkere bord end Thomas. 5-1. Det er et godt spørgsmål. Om han skal ind på 1 punkter, hvor 5'eren så skal han så ned og hitte. Det vurderer han. Han går til angreb. Har et stærkt spor. Hvis Thomas står over, er det godt. 1-5. Thomas dobbelthitter her. Han har masser af mænd i zonen, selvfølgelig. Der er ikke så meget at diskutere, der er ikke andre femmere. Hvis han nu kommer jo kun ud med en eller noget. Vi kan ikke doble endnu, men han hitter sig tilbage. Det er vigtigt for ham at slå en hitter her. Man har en på baren, 2 derovre. 5-2, fint slag. Han rykker nok. Han skal bare rykke ud til. Han skal bare ud. Ja, han kan hitte, men jeg tror han bare skal ud. Skal han ikke det? Jeg tror, han skal ud til barpunktet. Han er strippet i outfielden, og jeg tror ikke, den står fint ned på 1 punkt. Jeg tror ikke, du skal hitte. Du har ikke så meget ammunition, og du har brug for at komme ud og få et anker. Så jeg tror, det er rigtigt, det Thomas spiller der. 1-6. Hitter fra barpunktet. Nu er der mange returskud. Han har fået 2, der er ved at strande lidt nede bagved.
Lad os se, Thomas kommer ud, han hitter. Rigtig godt slag. Nu begynder han at igen få sendt nogen over bagved. 4-1. Hitter selvfølgelig igen, men der bliver flere og flere længere og længere over nu. Så det jo mere, jo flere Thomas får sendt over bagved, jo sikrere er han imod at blive angrebet. Han danser. Og nu sidder Darkman lige pludselig og overvejer, er det nu tiden til at danse her? Det må være et easy take for Thomas, det er umiddelbart vurdere, så det er spørgsmål om det er dobbelt eller no dobbelt. Der er selvfølgelig nogle rigtig gode numre, der laver 5-punktet, men han har mange over, han har ikke ammunitionen i zonen. Han er bagud i kampen, det taler selvfølgelig for at doble. Thomas er godt kørende, fører i kampen, taler også for at være mere aggressiv, så han kunne godt prøve at sætte et... ja, han kunne godt... Altså, det er et easy take, og jeg tror faktisk, det er no dobbelt, men det kunne være en fin presball at sende over og lige lade Thomas smage på og sige, hvad siger du til den her, min ven? Han vælger sådan en forsigtig variant, ikke at gøre det. Og fint nok. Slår han 5-2. Det er sådan et mellemslag. Han kan overveje, om han nu skal gå ned og gå til angreb på 1-punktet for at sætte 2 ude med stærke spor. Og holde Thomas beskæftiget. Jeg ved ikke rigtigt, hvad han ellers skulle gøre. Du vil selvfølgelig også gerne, ja, jeg tænker også, det er trækket, og så må det være en nede for midtpunktet, og have maks mulige antal bilder til at lave 5-punktet. Nu kommer knollen. Den danser. Nu kommer knollen. Og Thomas har en reel beslutning her, den er lidt ulækker at tage. Jeg vil sgu nok passe den. Intuitivt, siger jeg. Se brættet, hvad der blev slået nu. Men, du er nok i en blitz-situation nu, så du er sådan set ligeglad med, hvad punkter du laver. Så det gælder bare om at komme ind og lave så mange punkter som muligt. Og ja, det gør ondt det slag, og det eneste spørgsmål er, om han skal gå ind og lave sit 5-punkt og have prime-spillet også. Det er også rigtig, rigtig stærkt at lave 5-punktet, synes jeg. Så det er jeg heller faktisk nok til at lave 5-punktet. Her, hvis Thomas overlever blitzen og kommer ind og laver et anker, så står han ganske fint. I den anden, hvis du laver 5-punktet, så... Hvis han kommer ind og hitter på 1-punktet, så kan du måske lave bar-punktet, og lige pludselig så går han i stykker. Han har lavet 2-punktet, han kan ikke prime. Hvis du laver 5-punktet, har du altså 2 planer, både at prime og angribe, og du har 4-punktspor begge to, så jeg er ret overbevist om, at 5-punktet havde været trækket at lave her. Han går rent efter blitzen, så det er meget simpelt nu. Får Thomas overlevet den blitz, eller bliver han lukket ud af Terogammon? Det vil slagene diktere. Her hitter han på 2-punktet, det kan der ikke være nogen tvivl om. Og nu er det ekstremt vigtigt, at Thomas kan finde ud af at modproducere noget godt her. Det var fantastisk at slå en 2'er der. Den luner i de danske hjerter. Og vi kan se på Fredis bord, der er han kommet foran 5-3, Carsten er foran 5-4, og Mads Peter er også foran 5-4 i sin kamp. Så vi fører på alle brædder. Så holder vi den der. Landstræneren ser tilfreds ud. Ja. Så længe vi er foran. Men han er lidt nervøs her. Ej, han fløjter lige en dobbelt 5 for. Bum. 2-1. Nå. Ganske fint slag. Han, ja, hvad gør han her? Nej, det er nok lidt for farligt. Det er nok tæt. Det er nok tæt.
om man skal gøre det eller ej. Her, han er glad for, at han ikke gjorde det, ikke? Jo. Han vil selvfølgelig lave barpunktet og så rykke ned til 11-punktet. Det er no-brainer. Så Thomas Pohl, nu har han en fin spil. Ui, et hit. Ja. Bum. Det er, der er ikke andet. Oh, nej, det er 5 duplikation, så er ja, det godt. Det er 2 eller 6, så jeg ved, så ser det fornuftigt ud. Ja, den lever vi også med. Den er ikke farlig. Den hitter ingen steder. Lige, man skal lige tykke på sådan en paslag ja, altid, og lige at se her og sige, han kommer ind på et paslag. Men den er faktisk ikke ganske harmløs. Jeg vil faktisk sige, at nu er Thomas favorit i stillingen. 6-1. Han spiller nok ned. Nej, det, ja, jo, den der er i hvert fald den, han kan spille. Og så skal han vurdere, om han skal hoppe ud på 6'erne eller blive ned. Og han skal nok, han skal ligesom du ud. Siger. Hvorfor blive dernede? Der er 12 numre, der rammer, og det er det. Og du fører i racet. Han rammer ikke. Han kommer rundt og laver sit 10-punkt. Og det er det, han gør. Ja, han kan også lave. Nej, han rykker sgu nok. Han skal lige ud der. Han skal lave det punkt. Det er mig, der var lidt hurtig på aftrækkeren. Han laver Thomas' 9-punkt. Det må være klart for at maksimere kontakten i en stilling, hvor du har klart stærke spor. Og jeg ved ikke lige, racet 6. 3, 7, 12, 120. 13, det er 20, 22, 18, 16, 17, 15. Han fører med 10 efter trækket. Så Thomas er foran, så han skal gå efter maksimere kontakten. Og det koster ikke så meget at blive hittet, når han nu er foran. Han fin pas 3. Han vil selvfølgelig ikke give skud, så den ryger nok bare ned, og så ned og slår 3-punktet. Ganske fint. Så har han jo nærmest kun en dobbelt 5-6 stykker væk, så har han fået 2 point hjem. Det er slet ikke nødvendigt. Så igen ser det godt ud for Thomas. Han tænker over, at han skal doble. Han fører 4-1. Det skal han ikke. Slet ikke med hul på 5-punktet. Det skal i hvert fald lige arbejdes på først. 6-2, ned, hold fleksibiliteten, han går nok til 1 med den sidste, vil jeg tro. Har 3 bilder, og der er ingen grund til at løfte op på dem, du kan lige så godt spille til 1-punktet. Det her det handler om, du skal race hjem og lave bord, og hvis du får et skud, skal du bare stærkest muligt bord, så du får køber dig lidt tid til at cleare nogle punkter. Primen er ligegyldigt. Her, han må ikke gå frem på 5-punktet, eller på 20-punktet. Der skal han holde kontakten maks muligt. Det kan godt være, at han skal rykke til hvad hedder det, 15 med 2. Det er fint træk. Det synes jeg er fint træk. Nu sidder Thomas igen og tænker. Jeg tænker stadigvæk med 4-knollen her, og tanker om, at der kan komme 8-knoll flyvende tilbage på et skud, så tænker jeg, at han skal vente med hul på 5-punktet. Han overvejer knollen. Han har tidligere dobbelt tidligere end jeg vil. Det kan godt være. Han har klart 5-punktsspor på den anden side. Ej, han ruller her. Det tror jeg også er rigtig, rigtig fornuftigt. Bum! Oi. Så får han en rigtig stærk dobling næste gang. Og sandsynligvis et pas. Så det ser ud til, at det bliver... Nu får han lov at smage på knollen. Lige med det samme kommer den. Så... Og hvad vil du her? Vil du lege 8-knoll og hurtig afslutning, eller vil du give op og være bagud 6-1? Ja, som du også nævnte tidligere, Sten, så noget, der kunne tale for tække, hvis det endelig var, det var netop det her hul på 5-punktet, som... Han er meget stærkere dobling. Han er meget stærkere, og Darkfin vil altid sidde og tænke, er det nu, jeg skal prøve på at komme tilbage med tempo, eller skal gå efter variansen? Altså, jeg tænker, det. Han er så langt bagud i racet, han kan ikke tage den her, så det han passer også. Nu kan jeg se, at på Darkfin, han ligner, han har en attitude, der siger, jeg skal lige ud og trække vejret. Så de har en pause nu. Så vil vi også holde pause herfra.
Og tilbage om, hvad ved jeg, 5-10 minutter. Ja, så, der er sat cirka 10 minutter pause af. Og følg med her på kanalen, så fortsætter vi selvfølgelig med de her tilbage.
Så er vi tilbage efter pausen, og spillerne er gået i gang, og Thomas Myhre, han har joinet os her, så vi vil prøve at kommentere lidt sammen og være så gode, som vi nu kan til ikke at snakke i munden på hinanden. Vi kan se, at det udvikler sig til noget Prime versus Prime, og det må Darkfin være tilfreds med, han har også på et eller andet måde lige upper hand her. Han vil gerne have det komplekst. Så jeg tænker, om han skulle doble her, men det gjorde han ikke. Stormpass 3, som er et ganske fint slag. Han har lidt muligheden, om han skal spille ind og spille 2 ned og gå efter prime-spillet, eller om han skal angribe ved at lave 1-punktet. Han kan også være fræk og lave punktskiftet. Jeg tror dog ikke på det helt. Hvad tænker du, Myhre? Jeg tænker også, at det er for ødelæggende for strukturen at lave punktskifte med 2. Jeg tror umiddelbart, at det at hit på ace med 2 og lave 4-punktsspor er det bedste. Så bare gå efter angrebet i princippet. Det er også, du får 4-punktsspor, der er noget stærkere end hans. Du har 2, der halter det over. Du mangler lidt bilder i zonen, men omvendt, hvis han står over her, så... Men spørgsmålet er, om han ikke også kan doble, hvis Thomas nu danser her. Altså doble simpelthen, fordi han er bagud med 1-6. Det er faktisk det, der sker. Det, og den kommer lige med det samme. Ja, så jeg tænker egentlig, det er et godt spil der. Så ja. Får han en volatil position med gammel trusler. Jeg tror dog, det er easy take. Easy take, ja. På trods af scoren. Altså, du har en god struktur på den anden side. Det er selvfølgelig altid ulækkert. Først 6-1, og du sidder og har det godt. Og her, du kan tage 4 point. Det kan du. Der er noget gammel i den. Og den går Darkfin direkte efter. Men lad os se, hvad Thomas finder på. Jeg vil mene, det er med den struktur, du har på den anden side, må det være et ganske fint take. Det er jeg også sikker på, at det er. Altså, der er lang vej for sort stadigvæk. Men jeg tror også, det er en fin dobling. Altså, havde du haft en mere i zonen, så havde den været lidt ubehagelig at tage. Jo. Altså, det er mere det, der du får sandsynligvis i et rulle til at komme ind og lave et anker. Og så har du altså en ganske fin struktur. Han rammer ikke noget her. Hvad gør han her? Du vil gerne ned. Du vil også gerne rykke bagfra. Altså sandsynligvis river han bare en ned fra midten, tænker jeg. Jeg tror også, man bliver nødt til at spille den aggressivt. Nu er man nærmest gået all in. Og så får Thomas så et ret afgørende rulle her, om han kan producere her og ikke stå over. Han producerer en rigtig god pas 3. Der er punkter på ham. Det er vel det, man skal. Ja, det er det. Det skal man. Og så ned med en og lave bord, ja. Jeg kunne overveje at lave 5 punkter hit løst, men jeg tror også, det er ikke rigtigt. 1-6, ja, og han må hitte nu, og nu har Thomas selvfølgelig endnu bedre struktur, men igen, hvis han står over her, så... Det er en utrolig volatil stilling nu. Man kan sige, kommer Thomas ud, er han favorit? Ja, bum. Du har sagt det. Så må han bare ned for midtpunktet. Ned for midt, ja. Ja, det er vel ikke, det giver det, der skulle, altså, man kan jo selvfølgelig, jeg synes også, det er for stort at slotte her. Man kunne være fræk at slotte 5 punkter. Det er stærkt, hvis det lykkes. Det er stærkt, hvis det lykkes slottet. Altså, så har du nogle rigtig, rigtig, rigtig svedige træer. Ja. Og det er 13 numre, du giver. Det er det samme, ikke? Men jeg vil sige omvendt. Ja. Problemet er, at han får lov til at, altså, hvis han rammer 4'eren, så stikker han af med tempo. Så netop. Han spiller den der, jeg er ikke sikker på, at det er det rigtige. Men det er ret, hvis han, se der, så han er så ramt ud på den anden, så det måske være et fedt, kan man sige. Faktisk står han nu bedre, fordi du ikke har et blot mere ud, hvor han faktisk slår en superjoker. Så den var vi ked af, men trods alt har vi et anker. Thomas har stadig en 2-3 rulle til at blive spillet. Han skal helst slå en 2'er inden for de næste par sekvenser, inden han kommer afsted med den sidste. Ja. Det kunne han for eksempel med fordel gøre nu. Tak. Og han giver kun det indirekte skud, der giver 4 numre, og så venter vi på, at han ikke kommer ud. Ja, så meget for den venten. Men det giver trods alt et direkte skud, ikke? Og han må nok bare spille ind til 5 punktet med en, så han giver 4'erne, og så giver han
et par nier oven i hatten, ikke? Men de indirekte, han har trods alt en del returskud på dem, og har fempunktsbord på den anden side. Jeg tror ikke, du skal spille til 3 her. Jeg tror, du spiller midtpunktet til 5. Sådan lige umiddelbart. Selv hvis du bliver ramt på den 6-3, som er den, du giver ekstra. Det er også noget med at bevare noget fleksibilitet i det. Ja, det er det nemlig. 5-2. Hvad gør man så her? Er man ude i et slot? Ja, jeg tror, at dobbelt slotter. Ja. Altså simpelthen fordi man skal også have et bord, hvis man alligevel vil. Ja, du, og det her det er måden at lave bordet hurtigst på. Så han samler sandsynligvis sit blot op, og så får du lavet et par punkter, og så håber du, der kommer en rammer en flyver eller et eller andet, ikke? Han kommer nok til at spille ned, og så kommer han til at spille til 3 den her gang, fordi... Ja, det nej, kan, det er det faktisk kan, fint spil, det der. Det synes jeg. Med to blots i bordet, der er det der fint spil. Thomas kan få et dilemma, men jeg tror faktisk ikke, du kan hit her. Eller hvad? Ja, det er i hvert fald ulækker at hit på. Hvad siger du? Det er 22, det er 24. Det kan være, vi får svaret om lidt. Det gør vi ikke. Så er det lidt nemmere at hit på næste gang. Man vil blive nødt til at tælle antallet af hits op, og så vurdere, hvor meget gammeren du går. Ja. Så slår vi den der, og det er ganske... Det er glimrende for Thomas. Ja, det er den, han kliger op, og han godt. Strander med de to op på midtpunktet. Ja. Det kan godt gå nu i nogle skud. Hvis han så bare kan slå noget småt eller højt. Eller noget rigtig stort. Noget højt, ja. 4-3. Det er ikke den bedste. Det er lige før, jeg tror, han må lave et punkt. Det kan jeg til gengæld ikke lide. Det kan du ikke. Hvad vil du så? Spille ned fra midtpunktet? Jeg tror, jeg spiller 2 ned fra midt. Er der ikke lidt for meget gammon i hitsene der? Problemet er med at tage ace, det er jo, at det er svært at få genetableret bordet. Du laver 5 punktsbord lige om lidt. Jeg tror sgu, det er for dyrt, at du er ramt på etterne. Men der er jo stadig, så er der åben på femmerne, og det, altså, der er lange udsigter. Ja, jeg tror faktisk bare, jeg havde lavet et punkt af dem, men fint slag. Aktuelt havde dit spil været at foretrække, kan vi godt røbe. Men det er ikke altid, vi spiller med aktuelt. Så får vi lidt lire. Så den skal jo så bare videre op. Ja, i pas 5, som er hammerne gode alligevel. Ja. Så det må vi leve med. Du vil lige så godt duplikere de gode numre. Der er ingen grund til at give 6-5, som synes jeg ikke, som godt nummer også. Så det gør han ikke. Det vil jeg heller ikke. Dejligt. Dejligt. Hvis vi nu kan få dukket aceren af. Pas 6 er også et godt rulle her. Det er ikke så godt et rulle. Det har været godt, hvis han var... Den spiller, men den laver ikke noget særligt. Den giver noget race, og det er det. Jamen, så nu har jeg spillet 1'eren hen til 10 før, så har han dækket af ned på is. Ja. Dejligt. Skal vi så lige have en 6 toner? Ja, nu vil jeg godt ud af en. Ej, det var ærgerligt. Nå, vi må ikke håne for meget, har vi fået at vide. Men det ser da meget godt ud nu. Det ser okay ud. Nu har han lige en opgave at komme ud med de to bagerste der. Darkfin er vel stadig snært favorit, er han ikke? Jo, altså, så længe han ikke... Han skal jo i princippet kun ud på femmeren. Ja, han hopper vel ud og laver punktet der. Laver han ikke bare punktet for ligesom forsikringen der og sige, at hvis jeg bliver hittet, så er det sådan ikke så meget gammel igen. Kun et blot. Ja. Jamen, hvad nu? Ja, man kan sige, jeg tror, Thomas skal ud først med den sidste, så kan vi begynde at overveje en... Ja, værsgo. Også i scoren. Jeg skulle lige nok ikke i scoren. Nej. Han skal længere frem. Han splitter alle sammen ud der, ja. Og så kigger vi. Pas 5 rammer ikke noget. Den er selvfølgelig super god. Skal vi se, han finder en dans mere. Så er det en racevurdering nu jo. Der er ikke ret meget gammel nogen af vejene, skal man lige vide her. Og her skal han vel... gør man her. Du vil dække dit outfield bedst muligt, ikke? Jo. Omvendt så kan næsten alle spille. Man kunne også overveje at spille ind i pas 5, som er super god alligevel, og vinder spillet. Så den står lidt gratis der, ikke? Jo. Men her dækker han outfielden ganske fint. Problemet er, hvis han kommer ind på femmerne, så spiller han sandsynligvis ind i bordet, ikke? Ja. Han kommer ikke ind. Jeg tror, vi begynder at nærme os noget, der kunne være en recube. Man skal jo så lige have løbet op her. Ikke lige, ja, det er det.
Det var et rigtig, rigtig godt slag. Ja. Nu tror jeg simpelthen, du spiller ned i 11 punktet, og så er 10 punkter slottet, ikke? Så pas 5 bliver du ramt på. Det er ærgerligt. Ja. Og så laver du 10 punkter, så du har... Ja. Og hvis han danser her... Haps, eller hvad? Ja. Jeg tror ikke. Den kan jeg ikke se. En 4-ball. 49. Nå, okay. Det var så meget rart, at vi spilte den på den måde. Nu kan han ikke doble. Okay. Jamen, hvad har vi at løbe her? Det var ubehageligt. Ej, skal vi det? Det var en fræk variant. Jeg kigger på den. Det er måske ikke... Altså, han gainer på samtlige dansenummer. Ja, det gør du. Og du giver kun et. Det er en rå vurdering, Ræse, det her selvfølgelig. Du giver det ene skud der. Du er ikke så langt væk i Ræse, vel? 9. 8. 9. Du får en Ræse. Du får en i Ræse. Så skal han bare til 7. Så du skal nok bare til 7, ja. Tænker jeg også. Hvis han nu havde været bagud, så kunne... Så kunne det andet spil have været overvejet, ja. Han er lidt... Nu er du jo tidseksperten. Han har brugt lidt meget tid, ikke? Og Thomas nede i 8 minutter, men altså hans modstander er jo så nede i 8. Ja, han er nede i 4, men 3 nu. Ja, Thomas er i 4, men modstanderen, hvad har han? 8. Ja, 8. Ja. Han har dobbelt så meget, så de begge to har brugt meget tid, men jeg tror ikke, det er rigtigt. Nej, fordi det giver også flere skud, og Thomas fører med, jeg tror, jeg regner frem til omkring 15 pip. Ja. Så du, så må, du må simpelthen spille til 7, ikke? Altså, det kan ikke være, der er ingen tvivl. Jeg vil blive meget overrasket, hvis det er korrekt. Plus at du åbner op for gammeren, hvis det er, du hitter. Altså så kører med 2 blots. Ja, det er det jo. Så det må være åbenlyst, men altså han kommer, jeg tror han kommer i tidsproblemer i den her kamp, hvor han i hvert fald kommer til at være skulle spille presset på tid. Men det har han jo prøvet før. Ja, han prøvede. Jeg er ikke så urolig. Jeg tror vi er glade for trækket. Jeg fornemmer tilfredshed selv hos Thomas. Altså jeg må indrømme, jeg vil blive... Hvad nu? Jeg vil altså meget overveje en dobling her. Her fører du med 10 pips. Du har alle etterne, som er små numre. Han tænker slet ikke på det. Nej. Du slår en dejlig 6-4, der giver godt i racet, ikke? Hvad hvis han ikke rigtig producerer her? Hvor er vi så? Der skal tælles her. Det skal der. Hvad tror I, Thomas tænker, siden han ikke dobler? Jeg ved det ikke. Jamen, jeg tror, det er jo det der med matchscoren, at man ikke... Ja. Men prøv lige at stoppe op her, ikke? Og se, hvor meget fører han med her. Han fører med en enkelt der. Ja, nu tæller han. Ja. 5... 6, 7, 8 fører han med, ikke? 66. 8 pips fører han med. Du skal også tænke, at han går ikke så meget over igen på en 8-knold. Det gør han ikke. Han fører med 8 pips. Det er passive money, ikke? Jo, selvfølgelig skal man doble senere, men jeg vil sige, det bliver jo... Så meget senere skal du heller ikke. Det skal ikke, når der ikke er kontakt. Nu gainer han igen, sandsynligvis her. Jeg tror, det er pas nu. Jeg tror også, det er pas der. Det er en ret knold, men der er 0 gammon i, så du ikke... Og lad os sige, at du tager 8. Det kan selvfølgelig ske, men så står der 6-9. Du har en stor... Det er vildt en, man skal regne på, den her. Det skal man. Nu kan man sige, Thomas... Kan vi ikke se... Nu var der måske også tidsfaktoren, at Thomas ikke ville bruge tid på at begynde at tælle for meget. Ja. Men jeg kunne... Det er rigtig fint, ja. Men lad os, hvis vi lige tager sådan en Keith count på den her, så lige umiddelbart at vurdere... Så er der 39 pips, 49, 59, 61 pips til sort her, ikke? Og der er faktisk ikke noget justering på sort, så der er 61 pips. Hvis du så tager hvid, så er der 41, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52 pips, 53 pips. Så får han lidt oveni for rullet. For de 53, der får en 7, så der er 60. Så det er 60 mod 61. Det vil sige, at du faktisk er 3 pips fra et money take. Så 3 pips fra et money takes.
Det er et relativt langt et, så det er måske 6%, så jeg vil vurdere, at han er helt nede og have 16% eller sådan noget. Deromkring som sort her. Og så kan du diskutere, er 16% nok ved den her score? Der skal vi så ud og lege lidt med lidt matchscore-show, om han kan tage. Hvis han passer, så er han bagud 8-1. Det er 12 væk. 5 væk. Og hvis man bruger Nielsen om på det, så kan du så regne ud af 12 væk. 8 og 6, 11 er 5, så det er 4 og 3 fjerdedele gange forskellen i scoren, som så er 7. Det er 28 plus 2, det er cirka 30%, så hvis han passer, så har han 20% hvid. Hvis han tager, så kan vi næsten sige, at han har 0, ikke? Så hans risk er små 20%. Hans gain, hvis han tager, og vi går ud fra, at alle de gange, han kommer igen og vinder, der får han redoblet sådan lidt ideelt set, så kommer han på 9-6, så der er han så foran ved en mangler 7, mangler 4. Har der nu 7, 8, 6, så det er 6,5 gange 3, der er forskellen, det er 20 pips. Han tager den, han kører ikke. Han kører hårdt på nu. Altså, man kan også sige, at tidsfaktoren egentlig talte lidt for at passe den. Også det, helt sikkert. Oven i hatten, ikke? Men lad os se. Nu gainede han yderligere, Thomas, så nu er han meget langt nede. Nu er han nede i omkring 10% eller sådan noget. Jeg tror, Darkfin har haft for lidt til at begynde med. Altså 16-17% er ikke meget. Du har jo stadig noget at spille ved stilling 1-8. Han producerer ikke, så... Og han rammer ud. Det ser rigtig godt ud. Det ser rigtig godt ud, ja. Nu skal der slås et stort paslag, ikke? Altså for overhovedet at være med. Kom så, Thomas. Så der er ikke så meget diskussion. Altså der skal et mirakel til fra Darkfins side, hvis han skal vinde den her. 6'eren lå der først. Ja, Thomas arbejder på 7 brikker mod 9 brikker. Altså der, selv hvis han slår en stor passer, så er det stadigvæk, at han kan ikke svinge dobbeltterningen eller noget. Hvis Thomas tager normal dag. Han har kan brænde en endda til sig selv, hvis han slår en 2, og nu piller han dem her. Ja, 3 brikker af, så altså, der kommer ingen redobling i det her parti, kan jeg ikke lige forestille mig. Kun en brik af? Ja, ja. Han kører sikkert hjem. Det kan være, hvis Thomas tager 2 af, han slår pasta af, og Thomas tager 2 af, så skal du ud og tælle i hvert fald. Det sker selvfølgelig ikke. Nu kommer der ikke noget. Ja, det ved jeg ikke. Pas 6 nu er vi ude i, ikke? Det er kun pas 6, der er rigtig reelt virker, ikke? Kan jo heller ikke. Nu er det game over. Game over. Thomas har ført 10-1. Ja. Jeg synes, det virker for desperat. Ja, jeg synes også... For at tage 4 cube. Der skulle i hvert fald bruges noget mere tid. Nu fik vi ikke lige regnet den i bund, men hvis vi vurderer, at han havde de der 15-16%, så skal man i hvert fald lige regne på matchekvitierne i det. Og kigge lidt på tiden også. Men Thomas er vant til at spille med meget lidt tid. Ja, jeg er heller ikke. Jeg er ikke urolig for det. Bare glemmer analysen lige meget. 10-1. Stor føring. Det ser godt ud. Til gengæld så synes jeg, Nord stod lidt stille der. Hvad står der derovre? Er det 5-7, der står over på den der? Eller hvad er det? Eller er det 5-5? Det er 7. Han er kommet bagud i Nord. Ja, 5-7. Så jeg kan lige gøre en kig, tror jeg. Ja. Og her skal Darkfin op på 20. 20 og 7. Det han sidder og overvejer nok, om han eventuelt skal dobbelt hit nede på Ace Point. Det kunne også være en, ja, det er også en spilbar mulighed. Variant. Der skal ske et eller andet i hvert fald. Der skal ske et eller andet. Thomas mangler 3, og Darko mangler 12, så han skal frem i bussen. Pass it. Det er Thomas, det er 5 punkter, det ser standard ud. Ja, så man pæn og god føring til Thomas i strukturen. 6.
Og her tror jeg, at sort Darkfin er nødsaget til simpelthen at køre et blitz mode. Og double hit, så han hitter på ace plus på to punktet. Men det er en tricky score at doble, hvis Thomas skulle komme foran, mangler tre, mangler mange. Og der kan man sige, at det fordelen her for Darkfin er, at hvis Thomas nu danser, så kan han få en god cube ind. Ja. Som er meget volatil. Jeg tror, jeg kan lige tilføje, lige om lidt, så tror jeg, at den første arm vil blive rækket over bordet og sagt tak for kampen nede på det bagerste bræt. Nu skal vi lige se, hvad der bliver rullet dernede. Det er nede på den bagerste, hvor Mads Peter sidder og spiller. Meget, meget, meget spændende. Der var tak for kampen. Danmark fører nu 1-0. Mads Peter rev lige en gammeren hjem der. Jeg kunne godt se, det var tæt på. Men han kørte den hjem og er nu foran. Danmark er foran 1-0. Så første point til Danmark. Det er dejligt. Det er sagt, Fredi Nord kom bagud 5-7, som vi sagde. Carsten fører 9-8. Og som sagt, Thomas fører 10-1. Så alt i alt. Alt i alt ser det godt ud. Jeg vil sige, det er en hård modstander, vi er oppe i, ja, mod i første runde. Ja. Og vi har næsten, nu skal vi ikke jinx den selvfølgelig, så vi må hellere lade være at sige noget, men vi er godt på vej til det andet point. Vi er så 11 punkt. Ja. Vi vil rigtig gerne lave 7 punkter her. Tak. Man skal bare spørge pænt, ikke? Hvad så med de sidste to? Ja, så er det spørgsmål, om man skal prime eller blitze. Jeg tror sgu på primen her. Gør man ikke det, eller hvad? Skal det ser blitze? Jo godt. Det ser, jeg synes også, prime ser stærk ud, fordi at altså, de to sort skal både bruge etter og sekser. Okay. Ja, og så spørgsmålet, så skal du ud med to, ikke? Så bliver man nødt til at hoppe ud med to. Ja. Altså omvendt, når du hitter, det giver ham nogle, kan give ham nogle grimme entry numre. Men jeg tror, det er det, som du duplikerer sekserne og etterne, ikke? Altså især etterne. Jeg siger, der er meget langt vej fra sort her. Ja. Og man kan sige, etterne, der hitter er jo duplikeret, når man jo nok hellere frem. Ja, spørgsmålet, hvordan han spiller den. Vigtigt spil, så. Der er også en stor forskel der. Ja, han er så danset på den anden, nu jo. Nu ser det rigtig godt ud. Hvad nu? Hvor er vi her? Jeg vil stadig... Ved scorene mangler tre, mangler mange, der har man stort set enten ikke en dobling, eller også er den too good. Lad os sige sådan, hvis han ikke hitter her. Ja, man begynder over at nærme sig. Det gør han ikke. Han må rykke to ned her. Ja, her. Den kan du ikke. Det må være dobbelt pass. Han kan faktisk heller ikke tage den. Jeg tror ikke, han kan tage den her. Jeg tror, det er dobbelt pass. Altså, det er ude nærmest i, at han skal bruge en 6'er. Er god dobling. Han har ikke noget Darkfin, der er simpelthen... Han kan håbe på et 2-nummer skud næste gang. Måske. Måske 2-nummer skud, ikke? Altså, han passer den relativt hurtigt. Ja. Så går vi ind til det 7. parti i kampen. Det har været en meget ensidig affære. Ja. To væk, mange væk. Det er dejligt at være på to væk siden. Ja, helt sikkert. Ja, der er ingen tvivl om, at Darkfin får han den mindste føring, så kommer der en dobling. Må han ikke, Thomas holder ham i det stramme danske greb. Det er også rart at starte med en god kamp, hvor vi ligesom får vist, at vi er forsvarende europamester. Det er helt sikkert. Jeg vil sige, det er en vigtig kamp på alle parametre, både for at komme godt i gang, men også fordi, at jeg vil sige, at Norge må være et af de gode hold. Så at vinde over dem i første godt, runde, det er rigtig godt. Så er man med. Men ja, her, vi får selv et point, og de får ikke nogen point. Hvad tænker du her? Er det ikke bare at lave barpunktet? På ham? Jo. Umiddelbart, tænker jeg. Man kan måske tænke noget prime-agtigt. 9-punkt, 4-punkt, men jeg synes bare, så laver han anker derude. Ja, og så er han, altså, han kan jo selvfølgelig hit og så tage 4-punktet. Ja, jeg synes bare, barpunktet virker som det rigtige her. Ja. Du fører så godt i racet. Jamen, jeg er enig. Altså, det er jo... Og igen, så sidder han og bruger 30 sekunder på den beslutning. Jeg synes, det er meget, når du ikke har ret meget tid tilbage.
Og prøv at se, der er jo rigtig, rigtig mange returnummer her, ikke? Altså, for det eksempel... Det var et af dem. Jamen, jeg er enig med dig, Sten. Altså, en mand tilbage, så skal man bare ikke komplicere tingene. Nej. Og nu ser han at få dem recirkuleret, og hver gang er der rigtig, rigtig mange, der rammer retur. De står splittet bagmændene, så han kan håbe på en 4. Men det sker ikke, så nu udligner han næsten stillingen, ikke? Hvor i den anden, der havde han haft et meget mere stabilt spil. Meget stabilt edge, og det er jo faktisk det, du gerne vil, når du har sådan en, der er to væk, mange væk. Ha' noget, der ikke er volatilt, ha' noget, der bare spiller stille og roligt i land. Helt sikkert. Altså man kan sige, at det eneste plus for Thomas i den situation, der er jo selvfølgelig, at han vinder flere gammons på spillene, og dermed kampen. Men jeg synes også, det er så godt, at udtale bare punkter, så har du kun én mand, du skal løbe rundt. Ja. Og som er en stor føring i løbet. Slår han en ret dårlig 4-2, vil jeg sige. Og du må sgu nok ud og duplikere. Ja, det ved jeg sgu ikke engang. Hvad fanden gør man her? Altså, ja, sådan min umiddelbare instinktive spil vil egentlig være at spille til... At spille til 11. Og så ned, eller hvad? Og give 2 og 6 her. Og så give 11 og spille 11, og hvad bliver det? 14. Han går efter bordet. Det er altså det er mange, også, der rammer nu. Det er også, når du ikke ved det. Altså, når du ikke har noget, så laver du bare noget, der laver den mest konstruktive, når det går godt. Ja. Men måske vi lige får den første danske vinder hen. Så vi har chancen for lige at sige så lykke til ham kort. Sådan. Sådan. Tillykke med den første danske sejr her til EM. Så kan du sætte et par ord på din kamp? Lige kort. Det var ikke helt nemt. Jeg lurede ret tidligt, at han, det synes jeg, at han hittede lidt ofte i sit hjemland. Og så synes jeg, at han var lidt passiv på kuberne. Der spillede han rigtig fornuftigt. Så jeg havde nogle gange, hvor jeg lå være med at lave anker og sådan noget, fordi jeg tænkte, at han måske ville hitte forkert, ikke? Og det gjorde han faktisk. Så jeg prøver at spille ham lidt. Din sidste pass 4 må have føltes meget rart. Ja, sidste var det måske ikke helt, men ja. Det var en god pass 4 og lige løb rundt med der. Det må man sige. Så jeg tror, det var ganske rigtigt, der spil du for god stadigvæk går ud fra for at vinde gammeren der. Og det heldigvis gik det jo sådan. Ja. Men du var jo for stort foran, ligesom Thomas er her, så kørte den sikkert i mål. Så. Men tillykke med. Jamen, jeg var faktisk bagud, jo. Altså, jeg kom bagud. Tidligere? Nej, jeg kom bagud 7-9, tror jeg, jeg var bagud. Eller... Nå, førte du ikke 9-7, og så vandt gammeren? Jo, her til sidst førte jeg 9-7. Jeg var bagud før det. Okay. Kommer der en pass 2 her? Skal vi lige følge Thomas i mål? Også så vi har... Ja. Ja, der... 5 punkter føler, at man bliver nødt til at tage, og så spille til 13. Ja. Og så... Altså, det er ulækkert for ham at give skuddene, når han hopper ud og rammer. Så det er også mit spil. Og når han ikke rammer, så kan du med 1'er og 5'er og 6'er udvide. Så er det bare rart, ja. Så det eneste det er, hvis han lige slår 6-5'eren. 3-1. Hvad så nu? Ja. Jamen ned. Er han så langt bagud og så desperat, at vi slår dig nu? Eller? Ja, det hvorfor? Det ja. Kan man sige, hvorfor? Må ikke du bare rykker ind den til... Altså, man kan sige, han har vel stadig nogle chancer for at redde gammeren, hvis han ikke... bliver hittet yderligere. Ja. Og det er klart, at spørgsmålet er, hvor mange ekstra vinderchancer for noget af på slot. Ja, det koster, og Thomas spiller jo Gammon Go her. Altså, agtigt. Han har en ret høj Gammon-pris, og hvis han rammer her, så er han jo superglad. Ja. Nu får han sådan en 5-1'er der. Ja, det blev den der, og så samler op, ikke? Og samler op, ja. 4 mand spærret ind dernede. Det ser umiddelbart godt ud. Ja, så kan du så vælge. Nej, det kunne så ikke. Det var et godt slag. Ja, det var mig lige. Skal man ikke ud på 8 punktet her? Jeg tænker det også.
For jeg tænker, du ikke rammes det her, fordi det er bedre for hans prime, ikke? Det virker, ja. Nu kommer knolden. Det kan han selvfølgelig ikke passe. Ej. Det er klart, det er kæmpe ting. Det regner ikke med, at han bruger meget tid på. Se, det er sådan en, hvor du har været glad for at spille på den anden, ikke? Lige præcis, altså, ja. Jamen, fordi man kan sige, at han hitter med en ekstra prime-værdi. Ja, han skal selvfølgelig prime her, det er der ingen tvivl om, og ikke double hit. Nu kan der komme nogle grimme numre, især nogle fire, som ikke er så kønne. 1-5. Der må han spille til 1, jo. Selvom det ikke er rart, men der er ikke rigtig... Jeg tror ikke, du skal give øle din egen prime. Så må du krydse fingre for, at han ikke... Ja, det er godt med lidt tempo. Det er godt med lidt... Der kom bare nogle pips på. Ja. Hvad gør han her? Spiller han bare max spil, og så håber vi, Thomas hopper med en nu. Ja, noget 1-4, det var ikke et godt slag. Men han rykker ind og anker op, vel? Nå ja. Kan ikke, det kan ikke det kan man ikke spille anderledes. Du vil ikke gøre gammon, så du er nødt til at anker op, og så håber på, at han ikke slår. Du håber på hans 4 nu. Ja, det er lidt små. Kom, sig, kom så. Det var et fint slag for Darkfin. 5-2. Ja, kun en vej. Så må du håbe, din prime den holder med de fire. Skal vi have en skæver? Ja, det er et... Ja. Der var en skæver. Der var en miniskæve. Der er en miniskæve, faktisk. Ej, jeg tror næsten alle de 16 numre, der ikke... 3-1 kunne spilles, ikke? Jo. Man spiller den der. Det kan man ikke. Det er du er nødt til at bare spille ind med to, ikke? Det er man, ja. Og så hopper du med en, og så angriber du. Så kan du angribe med 3 og 4 og hoppe med 5 og 6. Og det er jo heller ikke sikkert, at man selv får se den 4 prime der. Så det er for... Det kan ikke være anderledes. Det er det eneste fornuftige spil. Og der kan man sige, hvis Thomas så hopper ud, hvilket han forhåbentlig gør, så virker Darkfins 3 og 4 med de hele 5 og 6 og spiller ud. Man kan sige, der får han jo sådan en flexet siv eller position selv. Jeg håber, han spiller han det der. Spiller det der meget med godt. Kan jeg give, hvis han hopper nu, så er vi jo rigtig glade. Aktuelt virker det. Ja, men der er han ubehageligt for ham af det der blot på ace. Ja, og på 3 også. Han er jo ikke på nogen måde sikker på at dække den. Nu slår han så 2-1. Så er det igen, samme situation. Spiller han den han der, spiller den samme. Kører konsekvent. Ja, du har 1 og 6, ikke? Den der spiller så ikke. Selvfølgelig. Aktuelt har det virket godt for ham. Det må man sige. Han er nok tabt, hvis han ikke har spillet den. Ja. 1-2. 3. Skal vi så ind med en der? Nu vil vi da gerne se en eller vil vi ikke? Det vil vi meget gerne. En lille et hop, eller hvad vi kalder den. 6-3. Det er også okay. Spiller man så til 1 her, for ikke at give de direkte 6'er? Det gør man måske nok. Det tror jeg, vil gøre. Fordi ellers er der både 1 og 3 og 6 og 5, og jeg synes, det bliver for mange. Ja. Vi takker. Nu kan han begynde at spille kreativt, måske. Der skal han vel hoppe ud nu, ja, der, ikke? For at få dæk outfielden. Og så... Godt slag. Det er altid et spørgsmål, hvordan han spiller den der. Må ikke, han bruger 12 sekunder? Han skal, altså, det er jo det. Hvor meget tid skal man bruge på sådan en, ikke? Ja. Altså, skal man bruge 20 sekunder her? Det tror jeg ikke. Det der kan jeg også bedst lide. Det er også umiddelbart, hvad jeg tænker. Du har nogle femmer, du er lidt ked af, men det er også det, ikke? 4-3. Så. Ja, også bare det der med at komme... Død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 
jeg rammer mindst. Eller 2 og 4, det er de to mulige, det er den der. Nu er vi ved at være der, hvis... Ja, hvis han danser en gang, så... Ja, tak.
så slår han alligevel ikke din rekord på tid, Thomas. Nej, det gør han ikke. Og dog. Åh, vi skal lige have lidt spænding ud af det. Så meget nu at give et og nerve. Han kan ikke give 4, 2 og 6. Han må ned og spille og kun give... Det er for stort spil, tror jeg. Ja, det må være tidsfaktoren der. Ja. Han gainer på det. Nu må han kunne ramme et eller andet, ikke? 1, 2, 3 og 4, ja. Ja, den spiller sig selv. Så nu, hvis han kan klare sig... Altså, nu er vi da redde gammeren. Det så lidt presset ud. Skal vi ikke bare finde på noget sjovt her? Det er ganske sjovt. Ja, der er jo bare en 5-5 og så kaffe til 1. Ja, til 4 og til 1. Eller 4-1, ja. Der er ingen tvivl. Så må du håbe, du kan klare de 3 punkter uden problemer. Så rykker du det bare til 8, så du har maks mulig kontakt. Du er ligeglad med, om du tager... Ej, du vil selvfølgelig gerne... Ja. Jeg er nok bare rykket til 8 der. Ja, det vil jeg også tilfælde af, at du får. Så er der ballade. Ja. Hvad tænker han her? Jeg tror bare, man skal tage det bagfra, som... Ja. Giv ham chancen for at komme ind. Det er det ene. Ja. Kommer han ud på 5 eller 6, han er færdig. Og det er 20 nummer, hvor han leder. Ja, tak. Så er det game over. Så er vi lidt roligt med tiden igen. Så er vi helt ude i teorien, hvis han ikke skal vinde den. Jamen det gør jeg nu. Det er der ingen tvivl om. Det er bare ikke mange sekunder, før så kommer armen over. 2-0 til Danmark? 2-1. Nå, det vidste jeg ikke engang. Hvem har tabt? Fredrik har tabt. Nå, det var hurtigt. Det gik stærkt. Det stod der 7-5 her på dig. Ja, han gik gammel på en 4-kub. Au, den har jeg slet ikke set. Så 2-1, så er det Carsten, der dikterer, om det bliver 3-1 eller 2-2. 3-1 er også et yderst fornuftigt udgangspunkt. Det er vi glade for. Så det er rart at være på den, der har 2 for os. Carsten var lidt presset, da jeg var der. Tak for kampen. 2-1 til Danmark. Hvad var stillingen med Carsten, da du gik? Jeg stod 9-8, da jeg kiggede sidst til Carstens forhold. Ja, nemlig. Og så var han ved at gå gammel på en dobbelttegning, tror jeg. Han stod til at gå gammeren på en dobbelttegning. Men det ved jeg ikke, om han gjorde. Ja. Jeg ved ikke lige, hvordan vi stopper det. Nu skal går vi lige ind og følge afslutningen på Carstens. Ja, det finder Danmark nok lige.